Lilly Gregersen bor i en lejlighed i bofællesskabet på Lunavej i Hedensted. Hun er en af 135 borgere i kommunen, som har været på kursus i blandt andet egne rettigheder og muligheder. Og det har givet hende helt ny indsigt. Altså, jeg har i hvert fald fået meget at vide om selvværd og selvbestemmelse og alle sådan nogle ting, efter jeg har været med i det her projekt Gode Liv, fordi det var ikke noget, jeg vidste noget om førhen. Jeg anede simpelthen ikke, at det var noget af det her selvbestemmelse, sådan noget, når man kom hit på fællesskab. Og jeg har ellers boet i lejlighed i 17 år. Tre læringsseminarer, blandt andet her på Hotel Vejle Fjord, har været vigtige omdrejningspunkter for udviklingsprojektet i Hedensted. Der er rigtig mange af beboerne, der måske aldrig har været på et kursus før, hvor man får et program udleveret, og hvor der bliver serveret mad, og der er bestilt undervisere der til. For deres skyld, for at skulle undervise dem i, ved I faktisk, at jeres rettigheder er sådan og sådan. Der står sådan her i den lov, som personalet arbejder ud fra, at de skal tage hensyn til jer. Så helt konkret undervisning i, hvad er dine rettigheder? Læringsseminarerne har ikke bare været ren undervisning. Borgerne har også haft mulighed for at komme med deres uforbeholdende meninger om, hvad de opfatter som et godt liv. Det her det har handlet om at lære beboerne at sætte dagsordenen, og også lære personalet at lytte til de dagsordner, som beboerne sætter. Vi har også samtidig talesat det sådan, at det er personalet også, der har været i kursus samtidig ved beboerne. At det er beboerne, der skal lære os, hvordan de gerne vil have det, i stedet for at det er os som personale kun, der er de kloge og kommer på kursus. Hjemme i bofællesskabet på Lunavej er der også enighed om, at læringsseminarerne har været en stor succes. Jeg synes jo, det var en fantastisk oplevelse at se et par hundrede mennesker, der har været sammen og både har det sjovt sammen og er alvorlige og tager fat på nogle alvorlige ting. Jeg synes jo, det er fantastisk, og man går helt højt derfra. Det var rigtig godt den her. Det var kaffe på bordene og kern på bordene og det hele. Og så var nogle ting, som vi rakte hånden op og sagde, det skal gøres sådan og sådan. Det var rart også at se nogen fra nogle andre steder, hvordan de oplevede at have selvbestemmelse. Det var rigtig dejligt. Netop etablering af netværk har været et væsentligt tema i Hedensteds projektforløb, og der er etableret kontakter på kryds og tværs. Det vi ved, det er skabt, det er jo gode relationer på tværs af arbejdssteder, både blandt personale, men jo også især blandt beboere. Og noget af det, vi er meget opmærksom på i de her år, det er det her med muligheden for at skabe sig netværk blandt ligesindede, så man ikke er så afhængig af kun sin familie eller kun det personale, man har, at man også kommer ud og får skabt sig nogle venner på lige fod med alle andre mennesker. Igennem det projekt Gode Liv har vi fået kontakt med et af de andre bofællesskaber, som egentlig er en helt anden gruppe. Det er seniorskadet. Så dem har vi fået lavet noget netværk sammen med. Vi har været nede og besøgt dem, og de har besøgt os til noget fredagscafé. På Lunavej er beboerne opmærksomme på deres egne rettigheder. Og det har ført til livlige diskussioner om det at være i et fællesskab. De er jo rigtig gode til at indgå i det her fællesskab, og de vil gerne hinanden, men det giver dem også nogle problemer. Det kan også være svært at være så tæt på seks andre, for eksempel her i fælleshuset. Så det valgte vi at sætte fokus på, også fordi de jo i det her projekt er blevet bevidstgjort om deres, altså de skal bare sige til, og de skal give udtryk for egne holdninger og meninger til deres liv, men omvendt, så er der også nogle forpligtelser, når man er i et fællesskab. Det har stor betydning med, at hvad vi oplever sammen og i det hele taget i dagligdagen. At man har det godt sammen, det kan jeg godt lide. I Hedensted tyder meget på, at det, at personalet så at sige har været i lære hos borgerne, og at borgerne nu i langt højere grad end tidligere selv sætter dagsordenen, har gjort indtryk. Det har været en stor forandring, men det har også været godt. Og jeg har i hvert fald hørt nogle personale sige det der med, at når man først har lært den her måde at arbejde på, så kan man ikke gå tilbage til en måde at arbejde på, hvor det er personalet, der sætter dagsordenen i rigtig stor grad. Det kan man simpelthen ikke rent etisk holde til, når først man har fået øjnene åbne for det.